Hej og velkommen til STEOK-træningsprogrammet. Modulet fokuserer på hybride arbejdsstrategier. Fremtidens arbejdspladser er hybride, og de skal integreres i virksomhederne. Hybridarbejde skal planlægges. I dette modul er der fokus på alle aspekter af et velfungerende hybridarbejde. Målet er at give en forståelse af, hvad hybridarbejde er, og hvordan det kan implementeres effektivt i forhold til arbejdsorganisering, kommunikation og samarbejde. Dette modul lærer dig at forstå, hvordan en hybrid arbejdsplads skal se ud fra et organisatorisk og teknisk perspektiv, og hvordan du implementerer indholdet i modulet er forståelse af hybride arbejdsmodeller, udvikling af effektivt fjernarbejde, kommunikation og samarbejde i hybride teams, håndtering af udfordringer og fremme af produktivitet samt navigation i organisationskulturen. Lektion 1 handler om at forstå hybride arbejdsmodeller. Denne lektion indeholder en definition, beskriver 2 forskellige typer af hybride arbejdsmodeller, fordele og ulemper og forklarer en hybrid arbejdspolitik. Lektion 2 handler om udvikling af effektiv fjernarbejdspraksis, som omfatter planlægning, design og overvågning. Den beskriver, hvordan man etablerer en fjernarbejdsplads og viser praksis for fjernarbejde. Lektion 3 handler om effektiv kommunikation og samarbejde i hybridteams og omfatter praksis og værktøjer. Lektion 3 beskriver, hvad der menes med kommunikation i fjernarbejde, hvilke tekniske værktøjer der findes og beskriver regler for online møder. Lektion 4 handler om at håndtere udfordringer og fremme produktivitet inden for afbalancering af fleksibilitet og ansvarlighed. Denne lektion beskriver den ideelle fjernarbejdsplads, opbygning af rutiner, pauser og fokuserer på faseopdelt arbejde, Pomodoro-teknikken. Lektion 5 handler om at navigere i organisationskulturen i et hybridmiljø. Denne lektion handler om, hvad der menes med organisationskultur, og hvordan kulturen kan omdannes til fjernarbejde.